tager vi noget helt andet. Er I klar? Er du klar? Trine, det er hendes navn. Man må godt klappe med, hvis det er nu. Trine, det er hendes navn. Det er hendes navn. Trine, det er hendes navn. Det er hendes navn. Ja. Trine, det er hendes navn. Det er hendes Kommer der noget sjovt her? Martin. Høst. Martin. Høst. Martin. Og høst. Og Martin. Og vi kører tur i bus. Kører vi tur i bus lige frem? Det vidste jeg da ikke. Vidste Gjorde I vi det? det sammen med Sobus? Nå ja, det gjorde vi jo dengang. Ja, kan du huske det? Ja. Så er Så vi kører vi en snart tur derhjemme. ud i Bidekald. Og nu skal du synge igen. Trine. Skal du bare fortsætte lidt freestyle? Hun er bare så sød og rar. Og jeg kan godt lide, når vi tager afsted. Ud og opleve ting. Og vi har det sjovt med det. Ja, det har vi. Chiller lidt derude. Kan I mærke energien? Det kan vi slet Kan ikke. mærke energien. Kom så, med hænderne. Tak, Trine, fordi du er kær. Og tak, Trine, fordi du ikke er sær, men kær. Ja, tak!